God aften eller god sen eftermiddag, om man vil, og rigtig hjertelig velkommen indenfor her på Hotel D'Angleterre midt i København. Og rigtig hjertelig velkommen til Billedbladets store tv-guldfest, som vi afholder her på hotellet i aften. Lige nu står jeg i hotellets palmehave, og som I måske kan se, hvis vi kigger rundt, så er der dækket rigtig, rigtig flot op her. Der er 22 borde med omkring 10 stole ved hver, og det betyder simpelthen, at 220 mennesker, de er alle sammen fra tv-branchen, de kommer her inden så længe, og så er der middag herinde i Palmehaven. Gæsterne er inviteret til klokken 17.30, men vi ved af erfaring, at det meget vel kan være, at de begynder at komme om et øjeblik. Det kan også være, at de alle sammen klumper sig sammen omkring klokken 17.30, og så bliver der simpelthen bare trængsel, både på løberen og foran fotovæggen og i garderoben. Vi må tage det, som det kommer. Vi sender live. I er rigtig velkommen til at være med, og vi håber, at I synes, det er hyggeligt at få et indblik i det her. Gæsterne skal helst være til bords klokken 17.40. De kommer herned først, får en velkomstdrink, og så håber vi, at vi kan få dem bænket omkring klokken 17.40. Det er ret vigtigt, at vi overholder vores tidsplan i aften. Vi har et meget stramt program. Noget af programmet det starter heroppe på scenen bag mig. Jeg håber, I kan se den. Der vil være underholdning, der vil være nogle konferencierer, og så vil der også være musik, og så vil der ikke mindst være prisuddeling. Jeg står med en af priserne her. Det er jo en af de primære årsager til, at vi er her i aften. Det er sådan, at vi uddeler Danmarks største tv-guldpris. Den går til en dansk dokumentarfilmpris. 100.000 lyder prisen på. Og så har vi en meget kompetent hold af gavede filmfolk og andre godt folk, som har besluttet, hvem der skal vinde årets dokumentarfilmpris. Og så vil jeg gerne sige tusind tak til jer derude, for I spiller også en meget, meget vigtig rolle. I har været så søde at sende jeres stemmer ind. I har stemt på årets tv-favoritter. Det er vi rigtig, rigtig glade for. Det betyder, at der er nogle mennesker, der skal have denne her fine statuette. Det er der nogle studieværter, der skal. I har for eksempel stemt, jeg skal ikke afsløre endnu, hvem I har stemt på, men der er en mandlig og en kvindelig vært inden for kategorierne nyheder, sport og underholdning. I har også stemt på årets bedste tv-program og på årets nye tv-program. Jeg står med den fine statuette her, og her under min hånd, altså jeg kunne godt fristes til at afsløre, hvad der står, men jeg ved, at mine kolleger holder øje med mig lige nu, så det går simpelthen ikke. Men der står rent faktisk, hvem der skal have denne her pris. I er nødt til at kigge med på billedbladet.dk og på Facebook senere i aften, fordi der falder brænde ned, hvis jeg siger noget nu. Men jeg lover, at de her priser de er altså uddelt, om alt går vel, senest klokken 9:30. Så er I nysgerrige og vil gerne vide, hvordan der var ledes, så er I nogle af de første, hvis I kigger med på vores site senere i aften. Nu vil jeg bevæge mig op i det tilstødende lokale her. Vi kan da lige på vej ud måske kaste et blik her på den meget fine borddækning. Vi kan måske se, at det er Cecilie Stenspil, skuespilleren fra Badehotellet, der skal sidde her. Og hvis I kigger på den meget flotte blomsteropsats, så ser det jo simpelthen nydeligt ud. Og det ser ud som om Cecilie og alle de andre, de bliver med i aften. Der er i hvert fald bestik og glas nok. Og jeg lover, der bliver jo taget rigtig, rigtig mange billeder her ved denne her fest. Og derfor så vil det også fremgå, og nu skal jeg ikke gøre reklame, men alligevel er billedbladet på torsdag, hvem der sidder hvor. Og er I nysgerrige på alle detaljerne fra denne her fest, så er det jo sådan, at hvem kysser med hvem, hvem danser med hvem, hvor er alle kjolerne fra, hvem sidder hvor og alt det der. Det afslører vi jo altså i bladet på torsdag. Nu går jeg op i det tilstødende lokale her. Det hedder galleriet, eller gallery, kalder de det her på D'Angleterre. Og heroppe, der har vi fået lov at sætte en fotovæg op. Vi har fotografer og journalister stående klar til at tage imod vores gæster. Min mikrofon her, den overdrager jeg om et øjeblik til min kollega Ulrik Ulriksen. Han har fornøjelsen af at tage imod alle vores gæster. Og så får jeg fornøjelsen af at kigge på kjoler. Det er jo sådan, at ved denne her fest, der er der tradition for, at folk har gjort noget ekstra ud af deres påklædning. Og jeg ved, der er mange af de kvindelige gæster, der har været ved designer og syersker og hvad den slags hedder. Og det bringer mig over til vores chefredaktør, Billedbladets Anne-Mette Krakau. Og Anne-Mette, du har da vist også fået en ny kjole. Det har jeg i dagens anledning, det er helt sikkert. Ja. Hvor er den nydelig. Tusind tak.
Tør jeg sige Jesper Høvring? Ja, det er Jesper Høvring, der har designet den her kjole, som jeg er rigtig glad for. Ja. Det kan jeg godt forstå. Kan du ikke lige, jeg ved nemlig ikke den slags, hvordan foregår det, når man får en kjole fra en designer? Jamen, der foregår det jo helt anderledes, end hvis man bare går ind i en butik og køber en kjole, fordi jamen, først så får man syet en model i sådan lagenlæret, og det er ikke altid lige kønt, man står der med sådan blegt lagenlæret på. Men det er altså sådan, man gør. Man laver en model først i lærret, og derefter bliver den syet rigtigt. Og så er selvfølgelig en dialog omkring farve og snit, og hvad man ønsker, hvor meget bling-bling, der skal på, og ting og sager. Så ja, så er der sådan en fin dialog, synes jeg. Så det er sådan i fællesskab. Du har haft nogle ønsker, og han har vejledt lidt, og du har prøvet nogle gange her inden ja, i aften? Ja, det har jeg. For mig der er det jo, jeg skal jo op på scenen en del gange her i løbet af aftenen og overrække de her læserpriser. Og derfor så er det jo vigtigt for mig, at en, jeg har det godt i, og som ikke falder i, når jeg skal op ad trappen og sådan nogle ting. Så det har været vigtigt for mig i hvert fald. Og så er Jesper Høring dygtig til lige præcis at matche, hvad jeg godt kunne tænke mig. Mm. Og det er jo netop sådan, at du er vært her i aften. Det har du været nogle gange før. Hvad betyder denne her aften for dig? Det er en aften, jeg glæder mig helt vildt til. Jeg glæder mig et år til den. Hver gang den er slut, så glæder jeg mig til den næste. Men det er også en hård aften. Man er vært for 220 creme eller creme-gæster fra tv-branchen. Så det skal selvfølgelig sidde lige i skabet, når man er vært. Så jeg går også helt vildt op i det. Jeg sidder selv og laver bordplan, og jeg sidder og tager mig til rette, lægger det hele selvfølgelig sammen med det kæmpe team, der er med til at afvikle aften. Men det er en aften, som er fantastisk festlig. Og det er en aften, hvor tv-branchen simpelthen fester på tværs af kanaler. Det er ikke en TV2-fest, eller en DR-fest, eller en TV3-fest, eller Kanal 4-fest. Det er en fælles fest for alle, hvor de virkelig giver den gas, og bare er kolleger. Det er vildt. Vildt godt. Ja. Der er altid en god stemning, ved vi. Denne her fest går jo faktisk mange år tilbage. Kan du ikke lige sætte nogle ord på, hvorfor holder vi den i det hele taget? Festen er det 28. gang, vi holder, ikke lige præcis den her form, som vi gør nu, men det er 28. gang, at vores tv-dokumentarpris bliver uddelt. Det er den store pris, som er fuldt af 100.000 kroner, den skal vi også overrække i aften. Men vi holder festen, fordi vi gerne vil belønne dels dokumentarister, den gode journalistik, den gode tv-historie, men også alle de populære værter, som Danmark byder på alle kanalerne, og de allerbedste programmer. Vi kører både årets tv-program og årets nye tv-program, og så en række værter i forskellige kategorier. Og så synes jeg, at det er Billedbladets læsere, som vælger. Der sidder ikke en eller anden nørdet fagjury og vælger, hvilke værter, der skal vinde. Det er simpelthen Billedbladets læsere, der bestemmer og stemmer. De stemmer både digitalt på nettet, men til trods for PostNord og alt muligt andet, så stemmer de også med kuponer, som er kommet frem i store mængder til os. Så det er vi jo rigtig glade for. Og jeg glæder mig til at overrække priserne på læsernes vegne. Og jeg ved også, at priserne betyder rigtig meget for dem, der sidder i salen i aften, fordi det er jo dem, de laver fjernsyn for, og det er dem, der har stemt. Rigtig god aften til dig, Annemette, tak skal du have. Jeg bevæger mig herover til min kollega Ulrik Ulriksen, og det er som sagt ham, der får lov at overtage denne her mikrofon og tage imod alle vores gæster. God aften, Ulrik. God aften, Henne. Du ser skarp ud. Tak skal du have. Tak. Der er nogen, der har gjort noget ud af tøjet, inklusiv dig. Ja, det har jeg. Jeg har lige været ude og købe et nyt Hennes Maurits-sæt. Og du har fjernet skægget siden i går? Ja, i går der havde jeg det, som nogen ville kalde Tom Hanks fra Castaway, fuldskæg. Altså derude, hvor han er på den der øde ø. Og det er røg, fordi det er en speciel aften, hvor jeg synes, man må godt gøre lidt ud af sig selv. Og selvom jeg måske ikke vil indrømme det, fordi jeg er sådan lidt en mandemand, så jo, jeg vil også gøre lidt ud af det. Så jeg barberer mig og købte et nyt Hennes Maurits jakkesæt. Det er vi nogen, der er rigtig, rigtig glade for. Er du klar til i aften ellers, ud over det? Jamen det er jeg. Så klar som man nu kan være, fordi man kan aldrig være helt sikker på, hvad sker der på sådan en aften. Der er altid nogle overraskelser, så jeg glæder mig meget til at se, hvad der sker. Nu er der jo ikke kommet nogen gæster endnu, Ulrik, så vidt jeg kan se. Så der var noget, jeg egentlig godt kunne tænke mig at spørge dig om. Du har jo været på Billedbladet i rigtig mange år. Du har mødt mange berømtheder. Nogle gange ligner du også en selv, afhængig af, hvad skæg du har, den slags. Men du har jo en fortid. Ja. Du har arbejdet herinde på Hotel d'Angleterre en gang. Hvornår og hvad gjorde du her? Jamen altså, det var i slut 80'erne. Jeg var en ung knøs på en 19,5 eller sådan noget. Og jeg slæbte kufferter herinde og parkerede biler. Nogle af de gæster, som jeg slæbte kufferter for, det var nogle af de helt store navne, stjerner, internationale stjerner, som musikeren Prince, kan jeg huske, og skuespilleren Tony Curtis, og det var også i den periode, at Michael Jackson og Sylvester Stallone og sådan nogle var der, og Duran Duran, det var stort. Så det kan godt være, at du møder mange berømtheder i dit job på Billedbladet, og du til daglig dækker du jo kronprinsparet, men herinde der har du altså mødt de virkelig store. Hvordan er det at være
18-20 år, og så pludselig så mænger man sig mere eller mindre med de her mennesker, eller bærer deres kufferter bare? Ja, men altså, jeg var altså, i mild grad rystet over for eksempel at køre elevator med, hvem var den nu? Jeg tror faktisk, det var Prince. Ej, det går ikke, det bare var hans manager, men jeg var rystet i hvert fald. Fordi det var så stort, altså de her stjerner betød jo virkelig meget for en på det tidspunkt. Ikke? Og ja, fantastisk. Fantastisk sted, Dangletære, i det hele taget. Ja, vi er glade for, at vi kan være her i aften. Og nu skal du jo tage imod de danske berømtheder, der kommer. Og jeg vil overgive den her mikrofon til dig, Ulrik, så vil jeg pænt trække mig tilbage og kigge på kjoler. Det glæder mig til. Selv god fornøjelse til dig. Tak for mig. Jamen altså, så er vi jo altså faktisk ved at være tæt på, at det virkelig går løs her på Hotel Dangletære med Billedbladets TV-guldfest. Det var ikke så længe, så begynder de danske stjerner, nok ikke så mange internationale i den her omgang, men de danske stjerner begynder at komme ind af døren hernede. Og det er jo en ganske særlig aften, også for os, der skal arbejde, som vi jo var inde på lige før. Forberedelserne er i fuld gang lige nu. Det er de sidste forberedelser, og travlheden den er stor. Men alligevel så er der sådan en god stemning herinde. Jeg synes lige, vi skal gå herover en gang. Fordi nogle af nøglespillerne på sådan en aften på Billedbladets hold, det er jo fotograferne, som skal lave de her fantastiske billeder, som vi viser på billedbladet.dk, på Billedbladets Facebook, og så selvfølgelig på torsdag i næste uge, når Billedbladet kommer med et helt fantastisk festnummer med masser af flotte kjoler for eksempel. Men lad os lige tale med Billedbladets fotograf Hanne Juhl. Hanne Juhl, fotograf på Billedbladet. Du er jo en af de helt rutinerede spillere på holdet. Sådan en aften som i aften. Hvordan forbereder man sig til den? Der kommer 220 gæster. Ja, jeg har læst gæstelisten igennem. Og så har jeg sådan lige googlet nogle af dem, jeg var lidt usikker på, hvordan de så ud. Men altså, vi forfører jo alle sammen, så der er ikke noget med, at jeg skal stå og vælge nogen fra. Så det er bare meget rart lige at vide, hvem der er hvem, og måske hvem der måske er med og nomineret og vinder og sådan noget, så jeg lige har styr på det. Er der noget særligt, du sådan går efter, når du skal fotografere de profiler, der indkommer her om lidt? Ja, altså kvinderne, ikke? Kvinderne og deres kjoler og deres smykker og sko. Det er, hvad vi går op i sådan en aften her. Altså her på den røde løber. Ja, fordi den røde løber, det er jo én disciplin på sådan en aften. Men det er jo en lang aften med masser af mulighed for fantastiske reportagebilleder nede fra salen, og måske også senere på aftenen. Hvordan får du fanget de der splitsekund af sådan noget fantastisk? Ja, det er jo et spørgsmål om rutine. Man ved ligesom lidt, hvad folk hvad de gør, når deres navn bliver råbt op, og om de jubler eller går direkte op på scenen. Og så er vi på pletten hele tiden. Vi får ikke ret meget at spise. Vi står sådan ude i kanten og kaster os ind mellem bordene, men der er ikke så meget plads, men vi forsøger at gøre det så godt vi kan. Hanne, du har dækket Billedbladets TV-guldfest mange gange. Er der sådan et eller andet, du særligt kan huske fra de foregående år, du har været på job? Jamen, det ligger rigtig mange år tilbage. Der var en gang i 90'erne, hvor de kendte skulle lave en kalender. Altså, de havde ligesom en opgave i løbet af aftenen, at de skulle stille op til sådan en gruppebillede, og vi havde en masse udklædningstøj, og det var fantastisk morsomt at se dem klædt ud. Jeg kan huske Aske Aamund som dame, det var da, det billede glemmer jeg aldrig. Altså, det er ikke helt på programmet i aften, men det er også ret festligt, når vinderbillederne skal tages. Hvad er det, der sker der egentlig? Jamen, der sørger vi for at hive vinderne ind i et specielt rum, hvor vi allerede har sat lys op, og så har vi et tons guldkanoner. Det er altid meget morsomt, fordi det er lidt svært at skyde sådan en guldkanon af, så guldet det ligesom falder ned over de mennesker, man skal forfære. Så de har lidt tålmodighed, og vi hopper og danser og prøver at få lidt liv og lidt glæde ind i billederne. Og det er ligesom klimaks. Hanne, nu skal du have lov til at gøre dig klar og tage et par dybe indåndinger, for lige om lidt, så går det løs. Tusind tak. Selv tak. Ja, lige om lidt, eller hvornår går det egentlig løs? Jamen, altså, det ved vi ikke rigtigt, fordi gæsterne er inviteret til kl. 17.30, men kommer de før, eller kommer de sharp 17.30 alle sammen? Det ved vi ikke. Det er altid også lidt spændende, men vi håber selvfølgelig, at gæsterne snart begynder at dumpe lidt ind ad døren. Men Lars Larsen, som er kameramanden her, skal vi gå lidt derned, Lars? Ja, kom.
Hernede kan vi se, der står vi faktisk parat til de mange gæster. I hvert fald nogle af de også meget vigtige spillere på holdet her i aften, nemlig Darnatas fantastiske tjenere. Og der er champagne i glassene, og man skulle være skam, hvis man ikke lige smagte på et af glassene her. Så, må jeg have lov at tage? Jeg tror, de går herhen i stedet. Tusind tak. Mange tak. Er der ikke det? Nå, okay. Det er ordentligt. Ej, pyt med det. Det kommer igen. Ej, det er fandme ærgerligt. Der er så meget. Ja, ja. Super, super. Skal jeg genstarte den her? Tak for... Nå, jeg stiller lige tilbage igen. Tak skal du have. Tusind tak. Ja, her på Darnatas, der er vi altså ved at gøre os klar til at tage imod de 220 gæster til Billevads TV-guldfest. Vi glæder os til at se dem, til at byde dem på et glas champagne. Og de kan glæde sig til fantastisk menu. Både hvad angår underholdningen, masser af fantastisk underholdning på scenen, og så noget rigtig godt at spise. Og lad os se, hvad de kendte gæster skal have at spise. Til forret, ja, der er der torsk og ørredrogn, dild og løgskaller, ja. Og til hovedretten, der har vi kalvemørbrad, pomme millefeuille, stegte porre og kalveglas. Desserten, det er guldbar, variation af chokoladeteksturer og iscreme. Og hvilke vine skal man så skåle i på sådan en aften? Ja, det kommer her. Det er en 2015 Vieux Marin Chardonnay Grand Reserve, og så en 2015 Percheron Shiraz Mourvèdre. Og så selvfølgelig en 2000, eller ikke selvfølgelig, men jeg kan sige god for, at det her, det er i hvert fald en god vin, der kommer her. 2007 Banyul Grand Cru Vin du Naturel. Ja, det lyder lækkert, og det er det garanteret også. Lars Laursen er fotograf her. Lars, er det okay, vi lige går ned og kigger på tjenerholdet? Hernede bag mig, der har vi tjenerne, som allerede nu står parate med lækkerier i glassene. Nu skal man jo selvfølgelig ikke udtale sig om noget, man ikke rigtig har undersøgt helt til bunds. Men jeg tror, at det her det er nogle rigtig lækre dråber. Og nu vil jeg lige teste. Skål og velkommen til Billebladets TV Guldfest. Fremragende champagne. Fremragende. Jeg tror, vi må tilbage, Lars, og gøre os klar, fordi det er altså kl. 17.30, at gæsterne er inviteret til. Og her kommer de første gæster, faktisk. Martin. Hej. Hej, Martin Brygmann. Hej. Goddag. Ja, her har vi så aftens værter. Og Martin, du har prøvet det før. Jeg ved godt, vi plejer damerne først, men du er jo rutineret, så hvad har du forberedt til i aften? Det vil jeg faktisk ikke ud med. Det vil være forkert. Nu ved jeg ikke, hvornår det bliver sendt, det her. Jamen, vi kører faktisk noget, der minder om direkte. Ja, så vil det være dumt. Det er en overraskelse, vi er her, det ved du godt, ikke? Har I kørt direkte? Vi kører direkte. Det er men bare roligt, der er ingen, der ser det. Der er ingen, der ser det. Nå, jeg er ikke særlig mange seere. Nå, okay, nå, så er det fint nok. Men I er klar til i aften? Ja, vi er fuldstændig sprit klar. Hvordan forbereder man sig til sådan en aften, hvor det faktisk er nogle, I kender rigtig godt, som I skal underholde? Altså, det er jo selvfølgelig med en vis ærefrygt, fordi det er ligesom værter, vi skal være værter for. Vi har sådan et dogme, der hedder kort og godt. Dogme. Det er rigtigt. Det er det nye. Vi skal ind til benet i år. Ikke så meget sniksnak. Lige ind til benet, altså til priserne. Og så ikke fortælle, hvor toilettet er, og hvor man må ryge og sådan noget. Fordi de voksne mennesker, det må de selv finde ud af. Det lyder meget fornuftigt. Vi skal lige høre lidt om kjolen her. Den er jo helt fantastisk. Og i min yndlingsfarve, kan jeg godt sige. Rød. Hvis nogen skulle være i tvivl. Ja, jamen altså, det er jo en kjole, som er blevet designet til lejligheden, for ligesom at matche det her smukke Billebladets logo. Det er et firma, der hedder Titao, der har lavet den. Og smykkerne? Det er Marianne Dulong, så de skal ind i boksen igen bagefter. Martin? Hvis vi nu ser Billebladets logo, så vil der også snige sig en lille blå farve ind. Så du spørger bare. Hvorfor har du valgt blå på en aften som i aften? Det har jeg, fordi at det er en del af Ekstrabladets logo, hvad det vil sige, Billedbladets logo. Og jeg har valgt et sæt skræddersyet af
black dot. Sådan der. Og I kan se her, hvis du fjerner mikrofonen. Sådan der. Lars Brygmann. Rejseholdet. Han er god nok, der kurer. Han er tilbage. Nej, du spurgte mig ikke om det. Jeg skulle selv sige det. Spørger du aldrig mænd om deres tøj? Helst ikke. Helst ikke. Jamen, tusind tak for det, og have en rigtig god aften. I lige måde. Tak. I lige måde. Ja, så skal Martin Brygmann og Anne-Sophie Espersen skal ind på den røde måtte her og posere for Billedbladets fotografer. Ja, sådan er opskriften altså, når man arbejder som fotograf på en aften som Billedbladets guldfest aften. Det gælder om at få stjernerne ind foran kameraet på den røde løber, den røde måtte, med en flot baggrund, Billedbladets logo. Og så ellers tage de såkaldte helfigurbilleder, så vi får hele kjolen med. Vi kan se hele det visuelle udtryk på aftens gæst. Samtidig så går man så også tæt på med nogle billeder helt tæt, så man for eksempel kan se smykkerne, de flotte øreringe er det her på Anne-Sophie Espersen, Marianne Dulongs fantastiske øreringe. Marianne Dulong, som også kronprinsesse Mary er meget glad for. Nu begynder de første gæster faktisk at gøre sig klar til at komme herind, og på et tidspunkt meget, meget snart, så kommer det til at gå stærkt. Så vil gæsterne nærmest vælte ind her i den flotte sal, der ligger lige ved siden af Palmehaven, hvor den store fest altså skal foregå. Her ser vi Kåre Kvists bror Sverre med sin bedre halvdel ankomme. Og det er Billedbladets chefredaktør Anne Mette Krakow, som tager imod. Hej Sverre. Hej. Hej. Jeg stiller mig lige herover. Velkommen til Billedbladets TV-guldfest. Hvad forventer jeg, I er af sådan en stor aften? Det er faktisk et godt spørgsmål. Det er jo vores første gang, så vi kan næsten kun blive imponeret, er jeg helt sikker på. Hvad har din bror fortalt om den her fest? Faktisk ikke så meget, fordi jeg tror, han ville gerne have, at det skulle være sådan lidt, der skulle være lidt overraskelse. Jamen altså, en af overraskelserne, det er jo at se dig i den her fantastiske kjole, som jeg ikke har set før. Det er der en god grund til, sikkert. Kan du fortælle lidt om den kjole, der er? Ja, den er fra By Malina. Jeg købte den over nettet, så den passer nogenlunde. Det er meget heldigt. Den sidder rigtig godt. Nu skal I have lov til at komme ind foran fotovæggen, og så vil Billedbladets fotografer tage over her. Tak for det. Helt tak og velkommen. Sverre Kvist er bror til Kåre Kvist, som er en af de nominerede i TV-vært-kategorien i aften. Det er spændende at se, om der bliver noget at fejre for familien Kvist. Kåre Kvist, han har jo ved tidligere lejligheder til Billedbladets TV-guldfest høstet rigtig, rigtig store triumfer. Så vi får se i aften, om der bliver noget at fejre. Nu kan jeg faktisk se helt ude på Kongens Nytorv, og det er et stykke herfra, hvor vi står faktisk. Men der kan jeg ane, at der kommer flere gæster. Og nu tror jeg faktisk så småt, det store ryk ind er begyndt.
Hej. Velkommen til Guldfesten, Rikke Jørgensen. Du ser fantastisk ud. Hvad forventer du dig af i aften? Åh, det jeg plejer. Det er min yndlingsaften for hele året. Får man lov til at gå til bal og se nogle af de bedste dokumentarer, der har været i løbet af året. Jeg læser selv på Kort- og Dokumentarfilmskolen. Så i år er det lidt mere spændende, end det plejer at være, fordi jeg tror, jeg vil komme til at lægge mærke til nogle af de greb og have en mening om, hvad der skal ske. Men ellers er vi her for at hygge os. Og vi er glade for at se jer. Rigtig god fest. God aften, Lene. God aften. Endnu en fantastisk aften på Dagnatera i vente, eller hvad? Jamen, vi har glædet os helt vildt. Altså, vi kommer lige ud fra byggepladsen på vores hus, så vi nåede kun lige på grund af trafikken at være hjemme i vores lejlighed og skifte tøj i 30 minutter. Og vi havde troet, vi havde lang tid at kunne sidde lige og nyde et glas champagne og sådan noget, så nu er vi her, og vi har glædet os helt vildt. Og vi glæder os til at bare skulle slappe af, ikke Anders? Jo, glemme lidt hverdagsstress og så bare lige tune ud. Som jeg husker det, så plejer I at være nogle af profilerne på dansegulvet. Hvordan er I klar til det? Ja, så altså, nu skulle jeg jo helst sige ja, ikke? For jeg har lige været med i Vild med Dans. Men jeg lærte jo ikke at danse. Jeg blev i hvert fald ikke ret god til det. Det kan da godt være, ikke Anders? Der er jo ikke nogen af os, der danser normalt, men det plejer at hjælpe, når der kommer lidt inde på os. Ja. Og den her fest, der plejer vi faktisk at gøre det. Ja. Begge to. Så må ikke? Vi glæder os til at se det. Rigtig, rigtig velkommen til festen. Velkommen, Anne Vig. Velkommen. Tak skal du have. Anne, det er jo en stor aften på Dagnatera. Sådan plejer det i hvert fald at være. Hvor mange gange har du egentlig været med, kan du huske det? Jeg tror, det er mit fjerde år faktisk. Men det er første gang med manden. Han har fået lov at komme med i år. Hvad har du fortalt ham? Jeg har fortalt ham, at det faktisk er utrolig hyggeligt og rigtig festligt. Og også, det kan gå hen og blive sjovt. Har I nogle overraskelser i vente til jeres medgæster i aften? Er der noget specielt, I har i posen, måske på dansegulvet? Vi er ikke sådan øvet pirouetter, vil jeg sige. Men altså, jeg har taget nogle sko på, som trods højden faktisk er ganske gode at danse i. Så det kan være, at vi udfordrer nogle af de andre, der har prallet over for dig. Det lyder godt. Jeg skal lige høre fantastiske øreringe. Hvor har du dem fra? Det er fra Sara Voigt. Jeg er ret vild med hendes øreringe. Sådan meget, som regel store, fine. Nogle gange kører nogle dyre temaer, men det er sådan lidt mere klassiske her, den her aften. Meget velkommen, må man sige. Tusind tak. God fornøjelse. Ja, gæsterne, de bliver ved med at komme, og det er jo godt, fordi vi skal jo have hele 220 mennesker ind til bords i Palmehaven. Så klokken er faktisk, det er omkring festtidspunkt, så det er jo godt at se gæsterne komme. Anne-Mette Krakow tager her imod B.S. Christiansen og frue. God aften, B.S. God aften. God aften. En stor aften er i vente. I har jo prøvet det nogle gange før. Hvad er egentlig højdepunktet, sådan, som du, når du kigger tilbage? Det er spændende. For det første er det jo spændende at se, hvad de er kommet frem til i juryen, og hvad der sker, og hvad folk har stemt på. Og så er det jo også rigtig fedt at møde en masse af kollegaer og rare mennesker. Og så sker der altid noget i løbet af aftenen. Der er jo simpelthen nogen, der bliver lidt svimmel og tumler lidt rundt. Så det jeg synes, det har altid været fantastisk, og rammerne er jo helt vildt. Er der specielt højdepunkt, du husker fra nogle af de andre gange, du har været med? Ja, jeg kan jo tydeligt huske aller første gang, det her det blev afholdt. Min gode ven, Sten Bodsgaard, som er død desværre,
lavede et dokumentarprogram om jægerkorpset, der hed Eliten. Og det var den første pris, der overhovedet blev uddelt og vundet. Og det var Sten Båsgaard, der vandt den på Eliten. Så det er jeg jo både stolt af. Og tænk også over, hver gang jeg er her, at her Sten Båsgaard været, og han vandt på Eliten. Tak skal du have, BS. God fornøjelse. Hej. Hej. Så har vi Peter Ingemann med frue. Ja, det er ikke helt forkert. Og Peter, hvad forventer du dig af i aften? Det er jo en speciel aften, især for dig. Jamen, jeg forventer mig som sædvanligt en rigtig, rigtig god fest. Meget taknemmelig for, at vi bliver indbudt til det her. Det er altid god mad, god stemning. Man møder de kolleger, man faktisk aldrig ser resten af året, eller i løbet af året. Så det glæder jeg mig altid til. Så synes jeg, at jeg har set dit navn på listen over nomineret et sted. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Hvad forventer du? Hvordan tror du, det går? Jeg ved det ikke. Men jeg er da beæret over at være med i begge kategorier. Årets program og årets vært. Så man kan sige, den er halvt inde, som vi siger i Jylland. Og det er godt nok for os. Velkommen, velkommen til festen. Ja, bare gå til den derinde. Som vi kan se, så er gæsterne allerede godt i gang med at hygge sig med lidt champagne og i godt selskab med venner og kolleger. Og så er Billedbladets festreporter, de er selvfølgelig også klar med pen og blok, klar til at tale med gæsterne om både det ene og det andet, og spørge ud om og spørge lidt ind til de flotte kjoler, som vi ser i aften. Lars? Ja. Morten Reisen, velkommen til Billedbladets TV-Guldfest. Velkommen. Tak. En stor aften er det jo, du har været med nogle gange før. Hvad er det her for en aften, som du ser det? Det er en fantastisk hyggelig aften. Det er sådan lidt ligesom gammel klassefest. Jeg var faktisk lidt overrasket over, at vi overhovedet blev inviteret, fordi jeg snakker lige om, jeg lavede lidt fjernsyn i januar, ikke? Og så lavede jeg knækcancer. Men jeg var meget glad for at komme i betragtning alligevel. Og så er det faktisk det eneste arrangement, jeg nogensinde har været. Altså, jeg går ikke normalt til sådan noget rød løbearrangement. Jeg tror faktisk aldrig rigtigt, vi har været til sådan noget biografpremiere eller sådan noget sammen. Men det her er på en eller anden måde ret hyggeligt. Så det er vi med til. Og det er ligesom den ene ting, vi tillader os selv at blive fotograferet til en gang om året. Så hvordan får han lukket dig med så i sådan... Der skal ikke så meget af lukken, når man får lov til at få fint tøj på og komme sådan et flot sted herind. Så vi glæder os bare til en fed aften. Prøv at høre, altså pæn kjole og altså hår og alt sådan noget, så det er meget nemt at lukke. Dejligt at se jer. Velkommen. Christian Bækgaard og Louise, velkommen til festen. Tusind tak. Hvor mange gange har du været med til den her fest? 0 gange. Jeg er på vej ind til min debut. Og det er jo ikke hvilket som helst bane, du træder ind på. Er det med ærefrygt, eller hvordan? Det er med ærefrygt, det er med ondt i maven, det er med nervøsitet, det er præstationsangst. Ikke? Altså, det kan næsten kun gå galt, kan det ikke det? Eller hvad? Jeg ved det ikke. Jeg er ikke kommet for at hente nogle priser, men det er kommet for at have det sjovt. Og debut på Billedbladets TV-guld røde løber. Godt at se dig, Louise. Du har været lidt på Billedbladet. Har jeg hørt noget om? Ja, i 8. klasse, tror jeg det var. Ja, der var du i praktik. En uge som erhvervspraktikant. Ja, det var kæmpe, kæmpe hit. Ja, jagtede kronprins Frederik i biler med hurtige journalister og sådan noget. Uha, det lyder godt. Nu skal I ind... Nej, han skal sidde forbi. Ja. Nu skal I ind og jagte et glas champagne og lidt god hygge. God fornøjelse. Tak. Ida Wohlert, velkommen. Velkommen til jer begge. Ida, du ser fantastisk ud. Du må lige fortælle om den her kjole. Jamen, det er sådan en kjole, som minder mig lidt om at sidde og drikke ribena hjemme hos min farmor, da jeg var lille. Det er Jesper Høring, der har lavet den. Og den gjorde mig bare sådan helt glad, da jeg så den i farven. Og jeg tænkte, det er et tegn på, at foråret er over os. Ser fantastisk ud. Jeg håber, I får en god aften. Er der et eller andet specielt, du glæder dig til i aften? Jeg glæder mig i virkeligheden bare til at se alle igen. Det er lidt som den der gode gamle klassefest, hvor man ser alle dem, man ikke har set hele året. Jo, på sin tv-skærm, men ellers ikke.
Så det glæder jeg mig rigtig meget. God fornøjelse. Karen Helene Hjort og Lasse Spangenberg, altså jeg behøver vel ikke at spørge, hvem der har kreeret den her fantastiske kjole. Men nu gør jeg det alligevel. Ja. Han står lige der. Det er Lasse Spangenberg, der har været i gang. Og så, jeg plejer jo at skulle spørge den, der bærer kjolen, men nu vil jeg så spørge Lasse i stedet for. Lasse, fortæl os om den her fantastiske kreation. Jamen det er jo en lasercut, hvor vi simpelthen, hvor den er dip dyed, det vil sige, at den skifter farve hele vejen op fra og ned. Og det er jo det, som kommer meget frem nu her, og netop med noget nude net og sådan nogle ting. Så er der et slæb på, som vi har fået arrangeret med her, da hun endelig ville gå med til det. Så det er en meget klassisk, simpel kjole. Meget klassisk, meget simpel. Casual Friday. Pænt uden at være prangende. Den er fantastisk, og I er et utroligt flot par. Jeg bliver nødt til at spørge dig, fordi nu har jeg selv lige været en tur i Hines & Mauritz for at købe en mørk jakke og et par bukser. Den her, det var den, jeg skulle have haft. Det var det. Den er fra Zara. Intet ringer. Ja, sådan er det. Så, det er altså ærgerligt, for den ligger lige ved siden af Hines & Mauritz ude på Fisketorvet, så der skulle jeg være. Ja. Det er bad luck. Tak for det gode tip, Lasse. God fornøjelse. Tak. Hej, velkommen Puk Elgaard og Lothar, ikke mindst. Det er virkelig dejligt at se jer. Og når jeg siger det, så er det simpelthen fordi, jeg synes jo ikke en guldfest, det er sådan en rigtig guldfest, hvis I ikke er der. Hvor mange har I egentlig været, sådan cirka? Det ved jeg ikke. Før det blev til en guldfest faktisk, jeg tror altså i 20 år eller sådan noget. Vi har kendt hinanden i 17, ikke? Så i hvert fald 17 år, tror jeg. Hvor længe har det eksisteret? Det er faktisk 28. gang, at vi holder et arrangement som det her på Hotel Lange Terre. Ja, så. Altså, jeg tror næsten, jeg har lavet fjernsyn i 23 år nu eller sådan noget. Så det er mange gange. Jamen altså, så er det jo meget passende at spørge jer. I er måske i virkeligheden dem, der har været til den her fest allermest i aften. Hvilke højdepunkter, eller hvilke højdepunkt husker I fra nogle af de her mange år? Nå, den er svær. Ej, jeg kan huske engang, du blev nomineret og fik prisen. Nå ja. Det har jeg prøvet. Det var sjovt. Det var spændende. Men altså, jeg tror, det er meget det der med at være samlet, altså med så mange mennesker, som man har en historie med. Fordi der er så mange af dem, der kommer her, som jeg har arbejdet sammen med, i hvert fald, som Lothar også har arbejdet sammen med. Så det er meget det med at være samlet under et tag. Det er dejligt. Skynd jer ind til dem. Ja. De venter på jer. Ja. Hej. Tak for sidst. Selv tak. Det er en fornøjelse. Velkommen til Mikkel, Bea, ja, og hele familien. Hej, Mikkel. Et bredt udvalg af familien. Altså, til dem, der eventuelt ikke skulle have fulgt med de sidste par år. I må lige præsentere, ikke dig, Mikkel, men... Hvad er det, vi skal? Undskyld, ja. Okay. Jeg hedder Alfred. Flot. Tak. Louise. Hej, Louise. Hej. Og Emil, ikke? Ja. Ja. Og Marianne. Ja, altså, vi havde jo fornøjelsen Billedbladets udsendte af at være meget tæt på i hvert fald Mikkel og Emil under OL i Rio. Det var helt fantastisk. Prøv lige at fortælle, hvad det er for noget, I har med i kroppen, når I kommer til sådan en fest som den her. Jamen, det er jo først og fremmest en kæmpe taknemmelighed over, at der er nogle seere, som gider år efter år at sidde og udfylde deres stemmesedler, eller sende dem på en sms, eller hvordan man nu gør det, og synes, at vi skal være med i feltet af nomineret. Det er med en kæmpe taknemmelighed, at vi møder op her. Og så Emil, skal jeg lige høre dig. Hvordan har du fået lukket hende med til første TV-guldfest? Ja, men det var ikke så svært, vil jeg sige. Hun gad heldigvis godt at være min date i aften, så der var jeg heldig. Det er vi meget glade for. Nu skal I ind, og I skal bare gå til den derinde, for der er masser at spise og drikke. Det er dejligt. Og også noget god underholdning. God fornøjelse. Ja, tak.
Ja, det er nogle af de helt store profiler, som vi har samlet her foran os lige nu. Mikkel B. her Eriksen har vundet en hel del priser, og Emil Midé Eriksen, ja, han har også vist sig over det seneste års tid som en stor profil på tv. Under OL i Rio de Janeiro i Brasilien var han sejlsportskommentator. Det var hans debut som sportskommentator, debut som tv-vært, og det gjorde han virkelig, virkelig godt. Billedbladet fulgte far og søns arbejde i Gloria da Marina, sejlsportshavnen i Rio, fulgte meget tæt, og man må sige, det gjorde de godt. Her har vi Miriam Sessler fra TV2 News i en flot, flot sølvkjole. Ja, så kan vi se, at nu kommer gæsterne for alvor. Der er en fin lille kø her. Vi siger lige hej til Peter og Anna. Peter Tane fra Anna er rutinerede gæster til Billedbladets TV-guldfest. Hvor mange gange har I været med? Noget med tal. Hvor mange gange har det været? Jeg tror måske 15 gange eller sådan noget. Kan 10 gange. Sådan et enkelt minde fra de her mange fester, for det har været sjovt jo, hver gang. Der var en gang, at der var noget, der hed den bedste værmand. Det kan jeg jo så rent faktisk godt huske. Og nu må du så gerne spørge, for det vil jeg jo ikke selv fortælle, hvem der vandt. Altså, det er jo gået i glemmebogen hos mange. Ikke hos mig. Nej. Men nu spørger jeg dig alligevel, hvem vandt, Peter? Det gjorde en lidt yngre udgave af mig. Så, og det var jeg glad for. Det var en stor ære, at læserne, de har stemt på en. Så det var en rigtig god aften. Den husker jeg. Det kan jeg godt forstå. God fornøjelse. Skynd jer ind og hygge jer og få noget champagne. Michel Bellege. Stop. Det her, det er jo helt fantastisk. Det er et af aftens smukkeste syn indtil videre. Det var meget pænt. Du må lige fortælle lidt om den her kjole. Altså, det hedder jo guldfest. Det har det heddet i mange år, og så tænker jeg, nu tager jeg det bogstaveligt. Så derfor er jeg helt i guld. Det er Lasse Spangenberg, der har lavet den. Og så lige krydder det med nogle fantastiske øreringe. Ja, jeg har simpelthen lånt smykker fra Pigen og Diamanten, som er en juveler, der ligger på Frederiksberg. Og på den her side har jeg også lånt meget fine smykker. Så det hele ligesom matcher, så håber jeg bare, at jeg ikke bliver røvet, fordi så bliver det dyrt. Nu skal du ind og hygge dig, men prøv lige at fortælle, hvad er det, der er specielt ved Billedbladets guldfest? Jeg synes, det er den eneste fest, hvor man kan få lov til virkelig at give den gas i forhold til, at man jo tit til mange fester tænker, at man får overdressed, eller er det lidt for fint og sådan noget. Især her i Danmark, hvor vi helst toner lidt ned, end at skrue op. Og her må man gerne skrue op, og omgivelserne, og altså det hele passer til, og det synes jeg er rigtig, rigtig sjovt. Og vi er glade for, at du har skruet op. Tak for det, Michelle. Ja, det er en aften, hvor der bliver kindkysset og krammet. Kollegerne er glade for at se hinanden. Og Billedbladet, som er vært for den her aften, er glade for at se, at atmosfæren år efter år er herligt afslappet, men også højtidelig naturligvis. Michelle Bellege, ja, hun styrer showet på den røde løber her. I den her fantastiske guldkjole af Lasse Spangenberg. Ja.
Nu skal vi lige, have fat i Claus Elming her, fordi han er en af de helt store profiler til Billedbladets TV Guldfest. Og det er han af mange årsager. En af dem er hans fremragende præstationer på dansegulvet, når festen for alvor bliver sluppet løs. Lars? Jeg står her med Claus Elming, og ham er vi rigtig glade for at se, for han er virkelig en af profilerne til Billedbladets TV Guldfest. Claus, det er du af mange årsager, har jeg lige sagt faktisk, men særligt fordi du er stærk på dansegulvet. Hvad kan vi vente os af i aften? Jamen altså, der skete jo det for nogle år siden, at jeg simpelthen ikke var fin nok til at komme med til den her fest her. Så ringede jeg til Annemette Krakow, Billedbladets chefredaktør, der ikke sagde, hvordan kommer jeg med? Og så sagde hun så, jamen altså, hvis du lover, at du sætter gang i dansegulvet, så kan du få lov til at komme med igen. Så jeg er fint nok. Og det har så været aftalen siden. Så jeg åbner dansegulvet. Selvfølgelig med Annemette. Men jeg har flere faste dansepartnere til de her fester. Kan du nævne bare en enkelt eller to af dem? Sisse Fisker naturligvis. Så er der Eva Harlow. Der er jeres egen journalist, Lise Rossi. Selvfølgelig Annemette. Og så naturligvis min date i aften, Bettina. Jamen, jeg synes, du skulle ind og varme op til dansen senere på aften. Vi glæder os til at se det, Claus. Og i lige måde. Og hvad, skal jeg overtage den her lidt? Ja, det må du gerne gøre. God aften, velkommen til Billedbladets TV-fest. Her har vi min meget, meget skønne medvært fra Vild med Dans, Sara Grünewald, og hendes gemal, Rasmus Backhaus. Og vi glæder os meget til lige om lidt at få besøg herover af Sara Grünewald, som jo ser ualmindelig skøn ud, kan vi se i aften. Hun har fået lidt krøller og en meget, meget smuk kjole, og det er jo ikke til at se, at det ikke er så længe siden, at hun har født. Prøv at se den der ufattelig smukke figur, som Sara hun løber rundt med. Og Sara Grünewald, kan vi lige låne dig herover et øjeblik? Ja, tak. Goddag. Hej. Sara, velkommen til Billedbladets TV Guld. Tak, Claus. Ja. Det er først dit nye job her? Ja, det er det. Jeg har simpelthen skiftet branche. Ja. Så, okay. Og prøv, du går jo og laver en masse forskellige ting i øjeblikket. Hvad går du og river i, som man siger? Man står lige der. Jeg laver spændende fjernsyn. Må desværre ikke sige særlig meget. Men det er både noget sjov fjernsyn, og det er noget givende fjernsyn. Ja. Og så er der noget med noget tøj. Må vi snakke om det? Nej. Og det er det, vi ikke må snakke om. Ja, der er faktisk ikke noget af det, vi må tale om. Nej. Godt. Så vi kan tale lidt om dig. Så det er her. Det er her, der skærer vi det simpelthen ud. Det er her, der stopper. Jeg ved ikke, er det live? Det er selvfølgelig live, skide godt. Så vi sender direkte på billedbadet.dk i øjeblikket. Nå, men prøv at høre, Sara. Jeg glæder mig ualmindelig meget til at få lov til at danse med dig i aften. Det gør jeg også. Helt vildt. Dejligt at se dig, skat. Og min kære seere derude, jeg giver mikrofonen tilbage. Jeg tror, det er closed. Så. Ja, tak, Claus. Altså, det er jo svært at komme efter Claus Elming, fordi han er måske lige sådan 99% bedre end mig. Ikke? Men pyt med det. Jeg vil gøre mit bedste, og det vælter stadig ind med gæster. Og en af de her gæster, det er faktisk Kåre Kvist. Lars, tror du, vi kan gå derover, eller? Ja. Lige nu er Kåre Kvist og Tine Gøtzsche ved at blive interviewet af Billedbladets Lis Rørsi. Det er hende, der skal danse med Claus Elming senere på aftenen. En af Claus Elmings faste dansepartnere. Og nu er det uhøfligt at blande sig i et interview, så vi venter lige lidt. Og imens kan vi følge begivenhederne på den røde løber. Eline Baun Danielsen er ankommet. Fantastisk frisyre og et skarpt look. Virkelig skarpt. Kåre Kvist er virkelig en af de store profiler her over de senere år til Billedbladets TV Guldfest, og han er også nomineret i aften. Vi skal lige høre ham, hvad hans forventninger er til den her aften. Vi har tidligere på aftenen talt med Sverre Kvist, Kåres bror, som jo har hørt meget godt om den her fest fra Kåre. Men nu har Kåre så også nogle helt fantastiske minder fra de seneste par års fester. Spørgsmålet er, om han slår til igen. Kåre Kvist og Tine Gøtzsche, en stor aften og et fantastisk flot par er I. Hvad forventer I jer i aften?
Jeg regner med, at Kåre han får en pris. Sjovt, fordi der tager Tine jo min replik. Bortset med navnet, jeg vil sige, den napper Tine, og det er det, jeg krydser på. Jeg har faktisk krydset mere end på en måde, ud fra det. Og der er jo særlig en speciel opbakning til dig, Kåre, i aften, for du har jo hævet familien med til fest. Hvad er det for noget? Nå, jeg tænker min bror. Undskyld, jeg skulle til at sige, nej, min kone er blevet syg. Nå, ja, ja, ja. Jeg har min bror er med for første gang. Han er jo lidt ubehagelig. Jeg vidste godt, der ville komme en yngre model på et tidspunkt, men da han skulle findes i min egen familie, det synes jeg alligevel er vildt, ikke? Han er jo med, og med sin dejlige kone, også i aften, så det er så hyggeligt. Det er første gang, jeg har været til den her fest med ham. Det glæder jeg mig til. Jamen, så synes jeg, du skal gå ind og finde brormand, og så skal I give en gas i aften. Han er kommet. Han var den første, der ankom, tror jeg. Han er punktlig, ja. Har du luret familien nu? Det er godt. Velkommen. Tak. Bill Fabrice. Ben, må jeg lige spørge dig om noget til Billedbladets TV her? Ben Fabricius Bjerre er med i Billedbladets guldkomité. Yes. Prøv lige at fortælle kort, hvordan arbejder I, når I skal finde den her vinder? I år fik vi, jeg tror, 22 programmer, vi skulle se igennem. Og hvert program er mellem en halv og en hel time, så det var et ret stort arbejde. Så der er man sådan en sortering, og så mødes man og diskuterer de forskellige ting og finder ud af, hvad der er bedst. Det er altid svært at sige, hvad der er bedst, ikke? Men vi tror, vi har fundet et godt valg i år i alle fald. Tusind tak, Ben. God fornøjelse derinde. Ja, og det Ben Fabricius Bjerre, han taler om, det er jo altså dokumentarfilmprisen, som er Danmarks største, ja faktisk verdens største tv-dokumentarfilmpris. Og gæsterne, de er virkelig på vej ind nu. Nu må vi da snart være oppe på de 220. Jeg synes, det vælter ind. Cecilie Hohner, fantastisk. Hej Cecilie. Velkommen. Hej. Vi er lige på direkte Billedbladets TV her. Jeg vil gå lige på hårdt og spørge om smykkerne. Jamen det er min egen design. Det er Gaia Jewels. Det er små sorte diamanter, og så er der brillanter omkring. Og så er det også diamanter og kæde. Jeg har gået all in på diamanter i dag. Simpelthen. Nu skulle det være. Bling, bling. Og det er vi glade for. Rigtig, rigtig god fornøjelse. Tak Cecilie. Her der har vi Sisse Fisker, som... igen, morgenen har danset flot til Billedbladets guldfester. Danset med Claus Elvenkorn, med Mark Stockholm og Ditte Hauge. Sisse Fisker i et fantastisk look. Og Mette Blume Rik. En flot, flot blå kjole. Camilla Mianar er her med sin mand Nikolaj Goos. Her er vi Anders Akker og Stine Bjerre. Velkommen, Anders. Tak.
Hvor mange gange har du været til Billebads TV-guldfest? Det her, det er the one and only indtil videre. Det er første gang. Jeg har jo ikke været... Altså, jeg har fået at vide, at der har ikke været nok gods i det, jeg lavede. Og Billebladet på den måde har holdt øje med mig gennem mange år, og nu fik jeg lov i år. Det er meget rørende. Vi er glade for at se dig. Hvad forventer du dig af debuten her i aften? Jamen prøv at, det er jo en af de fester, der går frasavn og rygter om i branchen. Så jeg forventer, at vi er pivstive fra starten af, og der er øster, så champagne og vel bane. Så jeg ved jo bare, det er en rigtig hyggelig fest, og jeg glæder mig til at møde nogle af mine kolleger og bare simpelthen bare være der. Jeg vil sige, Anders, du har ramt nogenlunde plet med det hele, det du har sagt indtil videre. Du må skynde dig ind og få fat i øster, så er det hele. Tak skal du have. Bille August, ja. Med i komiteen, som har valgt årets dokumentar. Har det været hårdt arbejde i år? Det har været sjovt arbejde. Der har været rigtig, rigtig mange gode film. Og det har været et rigtig godt år, må jeg sige. Men der har ikke været noget tvivl om, hvilken film, der skulle have prisen i år. Men det har været sjovt. Det har været rigtig spændende. Hvor mange år har du været med i komiteen? Jeg ved ikke, hvor mange år det er, men jeg har været med for det allerførste år. Det kan være, at du ved, hvornår det var. Jamen, så er det 28. gang, at du er. Men lige fra starten, så det er sjovt. Det er fantastisk. Jeg er glad for at være med i komiteen. Vi er glade for at se dig. Tak, Pille. Jamen, så har jeg Stine Bjerre her. Stine, jeg har kigget lidt på listen over nominerede, og jeg ser dit navn. Ja. Hvilke forventninger har du til i aften? Altså, prismæssigt har jeg ikke de store forventninger. Jeg plejer at blive nummer to. Så det er ligesom det udgangspunkt, jeg har med i dag. Jeg er i et rigtig hårdt felt af dygtige kvinder. Så jeg er egentlig mest for at bare have en rigtig dejlig aften. Min bedre halvdel kunne desværre ikke være her, så jeg har taget min flotte lillebror med, der står derovre. Så det er en lille familiefest i aften. Det plejer at være en god aften, så det glæder vi os til. Og hvorfor har du ikke Kasper U. Mortensen med? Håndbold. Han skulle faktisk til kamp og spille i Sydtyskland. De skulle rejse i dag, og han skulle spille i morgen. Så sådan er det altså med en håndboldspiller. Det er så svært at få ham med til sociale arrangementer. Nu spørger jeg dig. Har I fundet en ny klub? I bor i Hannover, hvor Kasper spiller, men der er noget med en ny klub måske? Han har faktisk lige forlænget sin kontrakt med 3 år, så nu ved vi skal bo i Hannover i 3 år. Ja. Og hvordan er det? Altså, det er faktisk dejligt. Vi har det rigtig godt dernede. Vi har nogle super dejlige venner. Det er en god klub. Der er ikke så langt hjem til Danmark. Jeg vil sige, alternativerne var endnu længere væk den her gang, da de lå i forhandlinger. Så jeg lå lidt faktisk og krydsede fingre for, at det blev Hannover. Så det er en rigtig god nyhed. Tillykke med det. Jeg håber, du får en fantastisk aften. Tak skal du have, og i lige måde. Ulrik, jeg skal sende en hilsen hjem til min datter. Ja, hej Peter, Kvartrup Geisling. Hej, min datter, hun sidder derude. Merle, du sidder og ser fjernsyn lige nu. Det her, det er Ulrik. Det er Billebladet. Du ved, far til fest. Og hyg dig rigtig meget sammen med mor i aften. Det har jeg simpelthen lovet. Og jeg er sikker på, at I får en rigtig god fest derhjemme. Og jeg tænker på dig hele aften. Tak, Peter. Og jeg skulle netop tale med dig, fordi en af de helt vigtige roller på sådan en aften, det er jo værtsrollen. Og du har været vært til Billebladets store mediefest. Det er en hård opgave, men du klarer det godt. Hvordan griber man det an? Ej, jeg vil sige, det er en hård opgave, fordi folk er så forventede, som de er. Det kan man jo se. Det her, det er mennesker, der render fra den ene fest, fra den ene reception til den anden. Og så det er meget forvent publikum. Jeg tror, man skulle have fat i følelserne. Noget af det bedste, kan jeg huske, det var, at det var lykkedes jer på Billebladet at få Sebastian til at komme. Han har ikke spillet i mange år. Så kom Sebastian, og Sebastian er så i gang med sin sang. Folk stod op og klappede. Og så kunne jeg lægge en stemme ind over, der siger, men har man sagt Sebastian? Så må man også sige Lis Sørensen, og så kom Lis og lagde den oveni. Og skal man fange sådan et publikum som det her, så er det med sådan nogle unikke ting. Det er meget forvent publikum. Grænsende til forkælet publikum. Jeg kan huske, at du klarede det rigtig godt, og folk var rigtig meget, meget, meget tilfredse med dig. Det bliver spændende at se, hvordan det går i aften. Vi får en god fest. Tak for invitationen. God fornøjelse. Dejligt at se dig. Det er godt. Ja, hygge, Merle. Hygge i aften. Tak til Peter Kvartrup Geisling, som var en fantastisk vært. For søren. Cecilia Stenspil, ja.
Jeg må have lov til at sige, at du er det, efter min mening, det smukkeste medlem af Billedbladets guld, TV-guld, komité. De andre er meget kønne og smukke også, synes jeg, og søde og skønne. Men det er jo hårdt arbejde, ikke ubehageligt hårdt arbejde, men at se de alle de her værker igennem. Hvordan får I tid til det? Hvordan får du tid til det? Du har travlt. Jo, men det har de andre også i UN, men vi tager os også tid til det, for vi synes, det er et privilegie at få lov til at sidde der og få lov til at se de mange forskellige kompetente bud, der bliver sendt ind til os. Jeg tror, vi har set i alt 32 forskellige dokumentarfilm i år, og nogle af dem varer over halvanden time, så det er jo ret meget fjernsyn, der ryger inden på os. Men det er dybt begavet, det meste af det, så det er en fornøjelse. Og så skal vi lige have rundet badehotellet, for jeg kan se, at det er jo en gigasucces. Og hvordan mærker du det på sådan en aften med nomineringer, og hvad er dine forventninger? Jamen, vi krydser der fingre, vi er utrolig glade for. Det tror jeg sagtens, jeg kan sige på alle skuespillernes vegne, at vi er rigtig, rigtig glade for alle de trofaste seere, der følger med. Og vi glæder os til at lave sæson 5, det er jo lige blevet offentliggjort, så vi ser frem til, hvad der sker med alle dem, der bor på det fine hotel. Vi glæder os også. Nu er vi på Hotel Dagnetær, og vi skal feste i aften. Tak, Cecilie Stenspil. Tak. Ja, vi bevæger os lige hen mod indgangen, hen mod Anne Mette Krakow, der står og tager imod gæsterne. Her har vi, hold da op, Christiane Schaumburg Müller i en fantastisk kjole. Christiane Schaumburg, vi bliver nødt til lige at stoppe dig også her, fordi den der fantastiske taske, den her taske, den skal vi lige høre lidt om. Ja, hvad skal vi høre om? Jamen, skal vi ikke høre, hvem der har kreeret den? Jo, lad os se. Vi kigger og ser, hvem der har kreeret den ned i børsten her med lidt hår. Nej, jeg har ikke så meget faktisk i dametasken. Mit kreditkort og... Ja. Jeg mener, den hedder Nalini. Ja. Hedder mærke. Flot Anne i hvert fald. Ja. Hvad forventer du der i aften? Jeg er simpelthen, det er gået så hurtigt. Jeg er kommet så hurtigt ud af døren. Jeg er helt, jeg kan slet ikke tænke. Jeg forventer simpelthen, at jeg får slappet af i aften. Det er lang tid siden, jeg har haft en børnefri aften. Det er sket én gang før på de her 5 måneder. Så jeg forventer, at jeg bare lige skal slappe af. Og så skal jeg glæde mig til, at jo senere jeg kommer hjem, jo mindre får jeg sovet. Fordi at jeg skal op klokken 5 i morgen tidlig. Så jeg tror, jeg vil nyde de her friske aftentimer. God fornøjelse. Tak. Ja, det kan godt være, at Christiane Schaumburg-Müller kom lidt hurtigt ud af døren, men hun ser altså fantastisk ud og ser ud som en, der har brugt ret lang tid på sig selv. Men det siger hun jo, hun ikke har, så det er godt gået, Christiane. Nu bevæger vi os lidt hen mod indgangen, fordi nu er der rent faktisk ikke rigtig nogen gæster at se. Så vi skal lige høre chefredaktøren her. Chefredaktør Anne Mette Krakow. Jamen altså, godt begyndt at halvt fuldendt. Jamen, det er gået meget godt her fra starten af. Det må jeg sige. Jeg har sagt velkommen til samtlige gæster nu og givet kram, og der er forventningsglæde, der bobler, så det er bare fedt. Jeg glæder mig. Prøv lige at fortælle, hvad skal der ske nu? De står med champagnen, klar til fest. Hvornår bliver kampen fløjtet i gang? Jamen, lige om et splitsekund. Altså, rent faktisk er vi en lille smule forsinket. Og det skyldes, at der har været... Alle kommer til sidst, nærmest på samme tid her. Så der har været sådan lidt prop til sidst. Så vi er lige en lille smule forsinket. Og lige om et øjeblik, så skal vi have forret. Og vores værter går på. Anne-Sophie Espersen og Martin Brygmann. Og så starter festen. Simpelthen med et brag. Mere vil jeg ikke lige sige nu. Vi glæder os til at se, hvad der sker. God fornøjelse. Ja, som Anne Mette Krakow og Billedbladets chefredaktør, hun lige nu har sagt, så er vi altså ved at være klar til at sætte gang i festen for alvor. Lad os lige prøve at se nærmere på Palmehaven.
Det er jo herinde, festen går i gang. Gæsterne står ved bordene. Nogle har sat sig. Det er jo altid lige det der med at finde sit bord. Det er ikke sådan lige til. Ja, så er festen altså for alvor gået i gang. Og det er så her, at Billedbladet holder op med at sende direkte tv. Men du kan følge med i Billedbladets tv-guldfest højdepunkter hele aften på billedbladet.dk og på Billedbladets Facebook-side. Der kan du blandt andet følge med i, hvem der vinder priser og hvem der er aftens helt store stjerner i øvrigt. Og så på torsdag i næste uge, der kan du glæde dig til en helt særlig udgave, en guldudgave af Billedbladet, en guldfest-udgave af Billedbladet, hvor der vil være fokus på fest, farver og masser af flotte kjoler. Så vi ses. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.